der passer på, det må I undskylde. Tak. Jeg laver en klage. Det får konsekvenser, men det kan være for mig. Så er der kage. Så er det egentlig sgu kage. Nå, må hellere vente til alle af os inden for et stykke kage. Så tager vi en 200. 5 stykker, det er så bare lige underkanten. Så det er Arne og jeg, der må undvære. Sådan er det. Det er lige sådan her vidgående. Det synes jeg, at det ikke er et godt træk, at han har indset. Det er der, man får